Hej. Jeg vil lige kort fortælle lidt om, hvad det bestemte integrale det er for noget. Og vi har jo før kigget på det ubestemte integrale. Det ubestemte integrale, bare lige for at repetere det, jamen, så som symbol for det, der bruger vi sådan et aflangt s, jeg skriver dx efterfølgende. Og når vi udregner det ubestemte integrale, så får vi en stamfunktion. Så det vil sige, altså en funktion først og fremmest af det ubestemte integrale. Ved det bestemte integrale, det er lidt det er noget andet selvfølgelig. Fordi, som symbol for det, så skriver vi grundlæggende det samme. Men så skriver vi også sådan på tal her, først under integraltegnet og over integraltegnet. Det der hedder integrationsgrænserne. Og hvad mener vi så med det her symbol her? Jo, vi mener egentlig, at vi skal finde stamfunktionen stor f, og så skal vi finde dens værdi i den øverste grænse her. Og så bagefter så skal vi trække den tilsvarende samme stamfunktions værdi i den nedre grænse fra. Så det vil sige, det her, det er definitionen på det bestemte integrale. Det er det symbolet, ikke? Det her, det indikerer, hvad det er, vi mener. Og det forudsætter jo selvfølgelig, at store f af x, det er en stamfunktion til lille f af x. Ellers er det noget skyder. Okay, hvad kan man så bruge det her til? Jo, der gælder om det bestemte integrale, at hvis f af x, det er en ikke-negativ funktion, og hvis b, den er større end a, så kan det her tolkes som et areal. Nemlig det, nu har vi et a her, vi har et b, og så har vi også f af x der. Så kan det bestemte integrale af f af x i intervallet fra a til b, det kan tolkes som det her areal her. Godt. Men det er altså kun så frem, at f er ikke negativ, og b den er større end a. Lad os lige se et eksempel på det her. Eksempel der. Vi har en funktion. Den hedder 3x i anden plus 1. Yes. Og så har vi også lige et interval, som går fra 0 til 2. Ja. Så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud i et koordinatsystem. Der, og så skærer jeg den der. Og så er det jo et n-gradspolynomium, ikke? Der. Så intervallet fra 0 til 2, det går der. Godt. Så vi kan altså sammen med grafen her for f af x og linjen x lige 2 og y-aksen, der kan vi altså afgrænse et område der. Vi kan bestemme arealet af det her område ved hjælp af det bestemte integrale, fordi 2 jo er større end 0. Og fordi at den her funktion den ikke er negativ. Så det prøver vi lige at gøre. Bestem arealet af det. Ja, jeg kalder det lige A. Sådan der. Yes. Funktionen hedder 3x i anden plus 1 der. Og så 0 og 2. Så når vi skal udregne det rent praktisk, så bruger vi sådan en bestemt type notation. Vi skriver nemlig, starter med at skrive sådan en firkantet parentes her. Og så skriver vi en stamfunktion ind i den. Og hvordan kommer det her nu til at se ud? Jo, vi kan jo kigge i vores regler for, hvordan vi integrerer. Og så kommer vi frem til, at den mest simple stamfunktion måske er x i tredje plus x.
skriver vi vores, vores to grænser her. Så det her det er bare en måde, og sådan en måde at skrive det op på undervejs, som vi normalt bruger. Godt. Det vi jo egentlig skal, det er, at vi skal følge den her. Så det vil sige, det var vores f af x, vi fandt frem til her, stor f af x. Og nu skal vi indsætte de to grænser. Så først skal vi have den øverste grænse indsat 2. Så står der 2 i tredje plus 2. Godt. Det er jo det her. Så skal vi have indsat det her minus. Så. Og så skal vi have indsat den nederste grænse. Og den er jo så 0 her. Og nu skriver jeg det bare op. Det har ikke rigtig nogen betydning, men fordi at det er jo bare 0 hele vejen igen. Så men det er altså det, der hedder store f af 2 og store f af 0. Godt, hvis vi lige regner lidt her, så står der 2 i tredje, det giver 8 plus 2, det giver 10, og alt det der giver 0. Godt, 10. Så, nu har vi fundet det bestemte integrale af funktionen i intervallet fra 0 til 2, og vi har så også fundet ud af, at det svarer til arealet af det her skraverede område. Thank you.